Bare kør langsomt, bare kør langsomt. Nej, væk! Fuck ind i ham. Det er okay, jeg bliver ved med at filme. Det lød ikke særlig godt, det der. Optager du? Ui, er I klar? Nej. Hop, kan jeg gå med? Jeg kunne bare se, det var godt. Ej, men det er mega godt, André. Fuck, det bliver godt. Det er pissegodt. Jeg lugter også nu. Og det så faktisk ud som om du ikke var død. Ej, det var mega godt. Nej, det er godt, måske. Ja, det lugter. Hvad med bilen? Hvis I hænder han op. Vi laver sådan en færd optagelse. Jeg er slet ikke død. Han er henne. Så skal vi have sådan en før Jeg senere. tænkte på, at der er en, der skulle se ham ligge dernede, jo. Nu går han rundt i skoven som en død mand. Så nu går han rundt. Nu skal vi ham. Jo, lad os grine sig lidt mere, og så egentlig styre sig, synes det er faktisk pisse godt. Okay, kan vi tænde igen? Det er buja. Hun bor han. Det er lang tid at være her, siger du, for så langt rækker elskutteren sgu ikke. Behind the scenes clip with the monster. Jeg skal jo også have blod på trøjen. Ej, jeg skal også have blod på trøjen. Ej, vi skal ud af. Hvor er det fucked up, mand. Du er simpelthen nogle gange så sygt impulsiv, det er fucking grineren. Hold kæft, mand. Jeg går og film. Ej, det er ikke. Ej, film, André. Monkey man! Hvad går lort? Halløj. Ej, så lyser den rød, når den optager. Ej, hvor fedt. Det er præcis, som det samme.